Alex. Velkommen tilbage til Foolcraft. Jeg har taget en fool hat på i dag, fordi... grunde, det ved jeg ikke. Jeg har fået enchantet mit armor. Jeg har lavet noget ordentligt armor her, så I kan lige se, hvad jeg har puttet på. Der er noget af det, der ikke er helt perfekt endnu, men... Det mest vigtige er at komme på, så jeg har Featherfalling og Depth Strider, jeg har Respiration og Aqua Affinity. Og så de protections, der er på, Blast Protection, Fire Protection og sådan noget. Det er ikke perfekt, men det må være godt nok for nu. Lad mig se, har jeg ellers gjort noget her? Jeg har puttet Mending på nogle af de her ting. Den her mangler Unbreaking, og den her skal jeg bare lave en helt ny af. Den er stadig rigtig god, den her bue her. Så jeg har lavet lidt siden sidst, som jeg plejer at gøre. Jeg har fået lavet nogle flere hard drives herovre. Vi lavede 4K sidste gang, så vi havde plads til 16.000 items. Og så har jeg så lavet 64.000K mere her, så nu har vi 80.000 i alt. Så jeg har bare smidt alle mine ting herind. Det hele det ligger herinde nu, der lå i mine kasser her rundt omkring. Der er stadigvæk lidt små ting her og der. Jeg tænker, alt min mad er der måske ikke nogen grund til at have derind. Det ved jeg ikke endnu. Men, og vi skal også have lavet bedre storage room på et eller andet tidspunkt. Men for nu er det her godt nok. Så har jeg lavet den her Philosopher's Stone her. Og den er faktisk ikke så dyr at lave. Så kan noget glowstone, noget redstone og nogle diamanter. Så kan du lave den her Philosopher's Stone. Og I kan nok huske, at med den, der kan vi lave... der kan vi lave forskellige ting. Hvis jeg holder den i hånden for eksempel, og trykker på C, så får jeg det her crafting grid op. Og her kan vi lave ting om fra en ting til en anden. Så en diamant for eksempel kan blive lavet om til 4 guld, og 2 diamanter kan blive lavet om til en emerald. Og det er meget godt, fordi emerald er ikke endnu noget, der er nemt at finde. Så det er godt nok, at vi kan lave den her. De andre ting med Project E kan vi ikke rigtig komme i gang med. Fordi det er simpelthen, det er gjort så dyrt. Der er flere, der har nævnt det. Hvorfor laver du ikke bare det der transmutation table? Og det kan jeg ikke rigtig. Jeg skal igennem alle de her ting her, og jeg kan ikke lave alle de her ting endnu. Og bare sådan noget som en alchemical chest, og den er nu ikke så slem, men hvis vi tager de her energy condensers og sådan noget, så skal vi op i noget singularity, vi skal i gang med at lave nogle forfærdelige ting her. Så det er først helt endgame, alt det her med Project E, hvor vi bare kan putte ting ind og tage ting ud. Så det venter vi simpelthen lidt med. Men derfor kunne vi godt lave Philosopher's Stone, fordi den kan gøre gode ting for os. Så kunne jeg godt tænke mig at snart kunne få en eller anden form for flight. Så jeg har først tænkt på, at vi kan prøve at lave en... hvis man laver en Leadstone Jetpack, kunne vi ikke lave det? Har vi ikke, hvad der skal til? Så vi har bly, det er jeg ret sikker på. Og læder og jern, det har vi også. Mere bly. Det der glas, det skal vi bare smelte. Det er så fjollet den måde, det her det er lavet på. Så skal du bladre igennem. Nu, der var den. Så du finder den her op. Og så kan du se, det er bare en mindre glas i den der. Okay. Så det skulle vi også have. Så er der sådan coils der. Det kan vi godt finde ud af. Og en steam dynamo, det er noget kul. Yes. Sådan noget coil. Det er ikke så kompliceret. Jeg laver lige den her. Hvad er det her? Sulfur, det har jeg også. Ja. Jeg tror ikke, der er noget, der er svært her at lave. Jeg laver lige en jetpack. Sådan. Så har jeg fået lavet den her jetpack her. Det var ikke svært at lave. Vi kan ikke rigtig bruge den endnu, fordi vi skal putte noget strøm ind i den. Jeg har godt nok opgraderet det batteri, der er her i midten, til et Vibrant Capacitor Bank. Så der er plads til 25 millioner RF herinde. Eller IQ, eller jeg ved ikke engang, hvad de hedder. Så jeg har bare de her generatorer til at køre lige nu, så vi kan putte noget strøm derinde i. Og efter jeg har opgraderet det her, så bruger vi en lille smule mere her, men det er ikke ret meget. Så jeg tror, vi har styr på strømmen for nu. De her to, de tager heller ikke så meget. Men vi skal finde en måde at få strøm ind i den her. Og der ved jeg, at vi kan lave noget, der hedder en fuser. Den her. Og det er bare flere af de her ting. Den burde ikke være svær at lave, altså. Hvad mangler vi? Vi mangler den der. Og til den der mangler vi selvfølgelig et gear. Det gør vi altid. Lave nogle stykker af dem, fordi vi får nok brug for dem senere. Machine frame. Vi laver bare 4, fordi... På et eller andet tidspunkt skal vi nok få brug for dem. Så hvad var der for en af dem, der vi manglede? Det var den oppe i toppen. Godt, så laver vi... Hvad var nu det? Er det bronze? Det er elektrum. Så skal vi have silver. Og vi skal have gold. Det skal vi bruge for at lave elektrum. Så skal vi... Kan jeg bare putte dem sammen her? Det tror jeg ikke, jeg kan. Jeg skal ganske pulverize det først. Ja, så hvis vi tager min sack med her... Og så vil lige slå den her ned til, at den ikke skal arbejde, mindre den får et redstone signal, så gør den ikke noget. Så hvis vi prøver at putte ind dem der er inde i, sådan, så bliver den sagmeldt. Og det gør den her også.
Så kan vi tage dem ud. Den her, den blev bare sendt herned. Jeg stoppede bare, så den ikke lavede noget. Så burde vi kunne putte de her to sammen. Så får vi Electrum Blend. Og det kan vi så smide ind i den her, som vi så skal tænde. Og så får vi Electrum, og det skulle vi bruge til at lave, til at lave de der pinde der. Var det nok med en? Var det virkelig nok? Oh, nej. Oh, for mange knapper, den der. Sådan. Hvor mange kan vi lave? Vi kunne kun lave en. Oh, fordi jeg har den anden der, okay. Lad os prøve at se. En infuser. Så skal vi have... Jeg har faktisk trukket noget strøm her om bagved. Bare fra den her. Så hvis jeg nu skulle lave nogle maskiner senere, så skulle de ikke alle sammen være rundt om den her. Eller kun trækkes med 60 RF. Så prøv bare at stille infuseren her. Den modtager strøm. Det er godt, så smider vi den der ind i, og så bliver den ladet op. Det går meget langsomt, så vi bliver nødt til at opgradere den her infuser her. Og den kommer fra Thermal Expansion. Og der skal være sådan nogle upgrade kits. Hedder de kits? Det gør de. Så vi skal bruge noget indvar. Jeg laver lige nogle af de her kits, fordi så kan vi opgradere den her maskine her, så den bliver mere effektiv og lader den her op hurtigere. Fordi det der, det holder jo ikke, og det er den mindste jetpack, så det arbejder jeg lige på. Så har jeg fået lavet nogle ting her. Lad os se, vi har lavet en de her upgrade kits. Hardened, det var den her over en jet infuser. Opgraderer den. Og den der. Så vi får puttet dem på, og nu kan den så, nu holder den mere energi, og nu har den så fået to augmentation slots her, fordi at vi gav den to upgrade kits. Og der tænker jeg, at vi kan tage den her augment, der hedder Flux Linkage Concentrator, der gør, at du kan recharge ting, der skal recharges meget hurtigere. Så den putter vi ind i. Og så har vi den her Increases Maximum Power Usage. Jeg ved ikke, om den gør en forskel, så lad os prøve at vente med den. Men nu har vi fået lavet vores Leadstone Jetpack. Og det betyder, at nu kan vi flyve, håber jeg. Skal vi se, vi kan lige sove. Okay, jeg vidste ikke, om det var nat. Men bare lige inden vi løber udenfor og bliver sprunget i luften eller andet. Dødeligt, så kan vi lige prøve. Ja, vi kan høre den, de virker. It's a bird, it's a plane, no, it's a fool in the sky. Au, en fugl, en nar. Okay, så den virker. Og vi kan se op i venstre hjørne, der kan vi se, hvor meget fuel vi har tilbage. Og selvom den holder ikke ret meget med den fuel, den her, men den er også meget langsom, både i at komme op og ned og frem og så videre. Så jeg tænker, at vi kan lige prøve at opgradere den. Så kan vi lave den næste, der er hardened. Der har jeg lavet de andre ting klar, så vi skal bare lige putte den ind i, og så skal vi opgradere den. Sådan der. Og nu kan I se, nu mangler den igen en hel masse strøm. Og det var så her, jeg ville se, om det her det gjorde en forskel. Så, wow, okay. Whoop, så tog den lige al strømmen, så den charger meget hurtigere. Lad os prøve at se, hvis vi putter den her i 640, lad os prøve at se, hvor hurtigt den charger. Okay, så den kan holde mere 200.000 i stedet for 100.000. Så den fordobler, hvor meget strøm, der kan være derinde. Og den her, den kan bare suge det hele lynhurtigt. Okay. Er den så hurtigere, hvis vi tager den på? Hvis vi lige tager den på. Så spiser den et brød, og så flyve. Ja, nu flyver jeg opad hurtigt, altså jeg letter hurtigere. Og jeg falder hurtigere nedad. Men jeg flyver stadigvæk langsomt fremad. Det kan godt være, at vi skal opgradere den til den næste også. Det må jeg lige se på. Kan I huske de her pet skies, vi besøgte for et stykke tid siden? Jeg tænker, jeg vil tage herop og fjerne dem rent faktisk. Så hvis lige... Okay, en af de her blokke her er anderledes end de andre. Lad os lige... Og det er den der. Gå lige væk. Jeg ved ikke engang, hvad den hedder. Jeg vil se, hvad det var for noget. Kan du... Okay, det er ikke så nemt som... Åh, der er to af dem. Så den hedder... Der står ikke engang, hvad de hedder. Men jeg kan smadre den. Så jeg tror bare, jeg fjerner dem. Fordi den ene af dem er sikkert spawneren. Og vi kan ikke samle den op. Den anden sky var herovre. Der har vi også fjernet kisten. Så der vil vi også bare fjerne den. Jeg har faktisk været ude og lede efter pets. Men jeg har ikke vist dem. Ja, I har muligvis set nogle af dem. Jeg har dem jo bare i mine poser. Så. Men jeg tænker, vi kunne måske se, om vi kunne finde nogle flere af dem. Kan I lige gå væk, mens jeg smadrer jeres hjem? Hvor er jeg hen? Ej, jeg var nede med den. Ej, lad nu være! Ej, hvor er de provokerende. Lad mig nu... Der er en hover mode, man kan slå til. Prøv lige vent. Den skal jeg lige finde ud af, hvordan jeg slår til. Okay, jetpacks. Escape, options, controls. Vi kan se ude i højre side. Herude, der viser den, hvad for en vi peger på. Så vi sådan ned til J. Jets.
Hvor er de henne? Casco Jet. Jetpack. Toggle. Hvad? Under hvad? Simply Jetpack, sidder den. Okay. Så ned til S. Der. Simply Jetpacks. Change Hover Mode. Den der knap på min mus. Kan jeg så flyve herop, og så slå Hover Mode til? Okay, ikke når man flyver op og ned, så går det for langsomt. Vel. Vel. Så kan vi slå den til, og så kan vi hoppe her, og så... Godt. Og så kan vi slå den fra igen og falde ned. Glemmer det. Hej for. Jeg er ude ved et Guardian Temple, jeg fandt for længe siden. Jeg har bare lavet et waypoint herude og stillet en sten her, så jeg kunne teleportere herud. Jeg ved ikke, om de der bosser derinde, om de dropper noget. Men jeg tænkte, hvis jeg nu havde en strategi med at flyve henover og så droppe ned. Plop, så vi lander på overfladen, og så vanemind det, så vi ikke skal svømme rundt derinde. Forhåbentlig inden vi bliver ramt af den der curse, den der, så vi ikke kan gøre noget. Så lad os prøve at se, hvad der sker. Jeg tror ikke, at hvis vi holder os op i luften, så tror jeg ikke... Hvis du sejler hen mod den, eller svømmer hen mod den, så når du at blive ramt af den der curse, inden du kommer tæt nok på. Så jeg tænker, hvis du nu gør sådan her... Okay, så fik vi lige lidt lag. Den skulle opdatere hele verden. Au! Ja, noget... vi kan vist godt sætte den der på nu, som jeg har puttet her i, fordi jeg er lidt en klovn. Sådan, bare så vi kan overleve en lille smule hernede. Og jeg ved godt, at I ikke kan se så meget, men jeg beklager. Vi skal lige se, om vi kan nakke bare lige et par stykker af dem her. Han har ikke givet mig den der curse endnu. Er det der ikke bossen? Jo, det er en ældre guardian, det står deroppe. Det kan være, vi skulle tage nogle soul vials og fange det en af dem her måske. Og lave en spawn ud af det. Der er flere hoveder, så fik jeg ham. Jeg ved ikke, om jeg fik ham. Men jeg ved... Nej, det tror jeg ikke. Men jeg ved, jeg snart lå her for luft. Nu fik jeg den køs. Okay, hvor er han henne? Jeg ved ikke, hvor han blev af. Lad os prøve at se herinde. Ej, hvor er der mørkt. Ja. Jeg tror lige, jeg gør sådan her, og så hjem. Og så tror jeg, at inden vi tager derud igen, så skal vi nok lave en anden form for night vision, fordi det holder slet ikke det der. Okay. For at komme med den her debuff, så kan vi lige så godt lige drikke noget mælk. Skulle det ikke gøre det? Jo, så fjernede den min mining fatigue. Og det får min dairy her. Det får også den til at stige. Så det var en god ting. 91, nice. Okay, lad os prøve at se. Vi skal have en brewing stand. Og vi bare, hov, nu kommer til at lave to. Det gør ikke noget. Så kan vi putte vand ind i. Og vand. Og har jeg lavet for... Jeg lavede for meget vand. Så skal vi have blaze. Har jeg ikke de der blomster? Jeg har de der blomster, hvor jeg kan lave dem om. Hvad er de hedder? Har jeg puttet dem her ind i? Jeg kan ikke huske, hvad de hedder, de der blomster. Er de her også sammen med blå? Det er rigtigt, jeg kan flyve nu. De var ikke der. Er de her? Hvad hedder de der? Blaze. Vi får det her fra dem. De hedder Cinder Pearl. Er de her ind i? Cinder... Nej. Det var da mystisk. Har jeg puttet dem her i? De er der. Okay. Fordi dem skal vi nemlig bruge til at lave blaze powder. Og blaze powder, det skal vi bruge i den her. Så der kan vi lige putte lidt... Nej, ikke der. Derovre. Hvilket er, at... Jeg ved ikke, om det er fjollet. Det er bare underligt, at du også skal have det nu, synes jeg. Så skal vi have en ward. Har jeg ikke taget en another ward med hjem? Trick. Another ward med tools stuff. Har jeg ingen another ward? Nå, så må jeg ind og hente noget af det. Det jeg ville lave, det var, jeg ville lave en potion. Til den her. Jeg har lavet en dark helm, som er lavet ud af dark steel, som du bare laver ind i den her ved hjælp af. Jeg har en knust kul og obsidian, så jeg har lavet noget dark steel, og så vil jeg lave en hjelm. Og på den hjelm her, hvis vi tager den i hånden, lad os lige gøre sådan her. Og jeg holder shift nede på den, så kan jeg se de grønne ting nede i bunden, det er upgrades. Jeg kan opgradere den her hjelm. Og en af dem, det er night vision. Jeg skal give den en potion of night vision. Så det skal vi have gjort. Hvor er min anvil? Jeg har nok sat den nedenunder. Anvil, lad os lave en ny. Så vi har en heroppe. Okay. Stiller vi bare lige her for nu. Og så kan vi nemlig opgradere hjelmen først. Ikke med mælk. Med en af de her vibrant crystals.
Og det gør, at den kan holde på strøm. Jeg tror nok, at vi kan opgradere den yderligere nu. Se, hvis nu holder shift ned på den nu. Ja, se. Så hvis jeg putter en basic capacitor, så får den endnu mere strøm. Lige nu kan den holde... hvad står det? Det står der 0 ud af 100.000 RF. Så jo mere upgrade, jo flere strøm, jo længere kan den holde. Så jeg vil lige se, om jeg kan lave nogle af de der capacitors. Jeg har en basic, og jeg har en double. Kan jeg bare smide dem på? Det burde jeg egentlig kunne. Så den der og en basic. Så får den en power 2, og med en double, så får den en power 3. Så skal jeg bare ind i nether og hente noget nether ward. Hvorfor har jeg ikke taget det med? Jeg er sikker på, at jeg har taget det med hjem. Var det ikke noget med... Nej. Åh, det var nok i den anden serie. Når man har to serier, der kører samtidig, så kan man godt komme til at blande tingene en lille smule sammen. Det er rigtigt, vi har kun lige været herinde. Vi har ikke været ret langt, vi har ikke været ret langt omkring herinde. Lad mig se, om jeg kan finde en fortress. Nu kan jeg flyve herinde, det burde gøre tingene nemmere. Så jeg kan få fat i noget nether ward. Jeg ved ikke, om der er et fortress i nærheden. Jeg skulle lige se, at jeg futter rundt og leder efter et fortress. Og så ser jeg herover, at der... han har bare en hat på. Okay, jeg blev lige... Det så lidt weird ud. Jamen, han har en hat på. Var det genialt, det der. Se, for lige vent. Kan vi få et screenshot af ham? Det er jo for genialt, det her. Hej med dig. Kan du lige så stille, så jeg kan få et godt screenshot af dig? Okay, jeg ved ikke, om jeg bruger det her. Au! Okay, lad os lige nakke ham. Sådan. Frog hat. Ja, okay. Men jeg så det her blå ild herovre, og jeg tænkte, hvad er det her? Blue Fire Jar. Er det en... Nej, det er ikke en blok. Så jeg kan ikke samle ilden op. Kan jeg bare slå på den? Ja, så går den bare ud og forsvinder. Ashblock. Nå. Jeg synes bare, at I lige skulle se det her blå ild. Det var lidt underligt. Jeg har ikke fundet noget... jeg har fløjet lidt rundt her, men jeg har ikke fundet et fortress endnu. Jeg fortsætter bare. Hvad er nu det her? Er det noget, jeg skal bruge? Jeg synes, jeg har set det her på et tidspunkt. Skulle jeg bruge det til et eller andet? Når det til nogle... Hvad er de der? RF tools. Infused diamonds. Shield protector. Machine infuser. Power cores. Okay. Det er ikke noget, vi skal bruge lige nu, men det var meget heldigt lige at finde noget. Okay, fortress. Nu kan du godt snart komme frem. Wisp. Her en af de her hive. Jeg tror, der er wisp indeni. Lad os prøve at se. En lille smule lag. Jeg tror, det er det alt. No, shoot. Jeg tror, det er alt honningen, der skal opgraderes. Og de her vespe, de giver bare ikke op. Jeg skal lige... Nej, ikke ind i lærværen, din tumpe. Jeg brugte hele min økse på det der. Jeg skulle lave den ned alligevel, så. Fløj de også ind i lærværen, eller hvad skete der? Jeg så ikke, hvad der skete. Det så ud, som om der var ild i dem. Og der kommer en mere. Og han fløj også ind i lærværen. Det var dumt bøv. Okay, så nu lever al honningen væk. Jeg ved ikke, om det er en god eller en skidt ting. Men I kan se, at vespene, de spawner helt vildt derovre nu. Så lad være med at åbne dem der. Fik jeg noget? Jeg fik ingenting af det endda. Jeg fik til gengæld brugt hele min økse. Okay. Lad os se, om vi kan finde et fortress. Jeg har godt nok futtet rundt herinde længe nu efterhånden. Jeg vil bare lige vise jer, hvad der sker, når man åbner sådan en der. Det skal I ikke gøre. Med mindre I skal ind og have honning. Og jeg ved ikke, hvad man skal bruge det til. Okay, det ser ud som, der er et her. Det gør en kæmpe forskel, at du kan flyve. Det er helt vildt. A terrible fortress. Kan jeg se det på mit kort? Det har ligesom nogle firkantede former og sådan noget. Så ja, hvor langt væk er vi fra min... hallo? Og min portal er helt dernede. Jeg er helt heroppe nu. Okay. Snak lidt ved med at bruge en masse tid herinde. Jeg vil bare se, om jeg kan finde noget... Hvad hedder de der? Der er noget nether ward, og så hvis der er nogle blaze spawners, kan jeg så samle dem op? Har jeg? Jeg har de her. Godt, dem kan jeg samle op. Glimmer det.
Jeg vil lige minde jer om, at hvis I har et svær med looting på, så kan I putte jeres bue i jeres offhand, og så have sværet i jeres mainhand. Og så, når du kommer tæt nok til en fjende, så kan du holde højre knap nede, selvom du har svært i hånden, så bruger du buen. Og når du så står monsteret ihjel, så fordi du har dit looting-svær i din main hand, så får du flere drops fra den fjende, du har slået ihjel. Fordi at du har svært i din offhand, eller i din main hand. Fik jeg ham der, og han smed noget herude. Ja, så det er i hvert fald en god måde at få flere drops på. Så når du er sådan et sted her, hvor du gerne vil have looting for de ting, du slår ihjel, så bare have buen i din offhand. Yes. Hov, er det en? Det er sørme en mere. Vi kan godt lige tage den. Vi har lige gjort det her over i den anden serie. Jeg ved det godt. Det er også derfor, jeg ikke viser jer så meget af det. Fordi vi har lige gjort det. Og så spændende er det altså heller ikke at samle en spawner op. Så, men jeg vil bare lige vise det her med offhand og buen og det der. Og så vil jeg lade være med at brænde ihjel. Det gælder selvfølgelig også for de her gutter her. Hvis du har lyst til at holde dem på afstand, så have dit svær i hånden og buen i den anden hånd. Og så kan det være, at man er heldig at få. Ingenting. Nå. Så endelig har jeg fundet det. Det er selvfølgelig beskyttet af lava, som kommer herop fra. Nej. Jo. Dumme beslutning er blevet truffet. Okay, nu forsvinder det der lava der. Så kan vi tage det der. Og så får vi nogle af dem der. Og så kan vi tage... prøv lige vent. Jeg kan lige se, hvor jeg er henne. Jeg er heroppe et eller andet sted. Og jeg kan faktisk se de der wither skeletons på kortet. Nice. Men jeg ved ikke, om vi har nok af de der til at komme tilbage. Har jeg egentlig... Hvad vi skal sætte sådan en her? Hej. Jeg snakkede lige om dig. Tak for at du dukkede op imens. Og der er flere ting her. Hvad er der her? Ikke noget spændende. Jeg har bare taget dem her efterhånden. Det jeg tænkte, jeg ville gøre, det var tools. En af dem her. Okay. Nether. Fortress. Højre klik, og så kan vi komme hjem. Og så kan vi komme direkte tilbage hertil. Jeg har nogle af de der sten, og jeg tror ikke, de er så svære at lave selv længere. Det har jeg faktisk ikke tænkt på. En ting er at kunne flyve rundt, men en anden ting er, at hvis du kan teleportere direkte hen, hvor du gerne vil være, det vil være fantastisk. Så hvad koster de der waystone? De koster det der ligegyldigt. Warpstone. Jamen, det er bare dye, enderpearls og emeralds. Så kan vi bare lave dem selv. Okay, det er nemmere. Det var det her, vi kom fra. Det var derfor, vi var derinde. Selvfølgelig lige har sat noget til at... Og hvad hedder det? En farm op et eller andet sted. Okay. Jeg kan tvinge dem til at vokse. Jeg kan brudt på dem. Det er genialt. Okay, jeg har bare lige smidt det op her. Jeg har noget mere solsand et eller andet sted. Så skal vi have lavet en gulerod. Har vi en gulerod? Hey, carrot. Har ikke nogen carrot? Der. Jeg kan bare ikke se dem. Okay, så skal vi have lavet den til en golden. Gold, det har vi ikke nok af. Så må vi låne. Sådan. Og væk med jer. Sådan der. Tak for den. Den kan vi putte... okay, når du ikke er... Det er derfor, jeg havde at have noget i den anden hånd, fordi når du så ikke er et sted, hvor du skal slås og sådan noget, så kommer du hele tiden til at sætte en fakkel, eller spise, eller trække din bue, eller hvad det er nu, du har puttet i den anden hånd. Så derfor så bruger jeg det aldrig. Se, hvad har vi egentlig fået med? Jamen, det var den forkerte task, selvfølgelig. Det er altid den forkerte task. Har vi fundet godt herinde? Jeg har fundet nogle drops of evil. Der er min hat, vi skulle bruge. Og de der Vibrant Crystals til at opgradere dem. Der jeg fandt to af de der chests. Blazespawners, står det, jeg vil sige. Så fandt jeg en Band of Mana. Er den svær at lave? Nej, det er, når du kommer ind i det der, så er den sikkert nem nok at lave. Okay, jeg har fundet noget Void Crystal, noget mad. Ikke rigtig noget fantastisk her. Hvordan går det herover? Night Vision Potion. Putte Night Vision Potion på den her. Skal jeg så lade den op? Det er en induction smelter, ikke den? Jeg lavede en induction smelter. Okay.
Den lader op. Pænt hurtigt. Okay, kan vi så tage den på, og så kan vi gå ind i Project Armor. Hvad det hedder det der armor? Er det Ender.io? Godt. Escape. Options. Ender.io. Ender.io. Hello? What? Hvad har vi ikke? Ender. Toggle. Det hedder Toggle Night Vision. Kan jeg også... Nej, kan jeg være med, hvis vi gør... Night Vision. P. 4. Skete det? Hørte I det? Lad os straks tage ud og tjekke, om det er slået til. Guardian Temple. Kan vi se under vandet? Ikke ret godt. Okay, når vi kommer tæt på, hvis vi slukker det. Okay, der er en forskel. Så tænder jeg det igen. Hallo? I dag? Ah, okay. Fedt nok. Men jeg vil lige hjem og tømme min taske. Jeg har en masse skrammel her, efter jeg er kommet hjem fra Nether, jo. Og så kan vi lige huske ud, så vi kan nakke nogle af de der Guardian-ting. Før det, jeg ved ikke, om jeg har lagt mærke til herovre, der har en lille bitte hønsefarm. Fordi jeg skal bruge fjer, jo. Så jeg er ude og fange en høne, som jeg har ventet til, at den har lagt det, ikke? Så jeg har gjort sådan her. Og jeg har fået en høne, men nu har vi tre høner og høns. 4, okay, og så begynder de at lægge æg, og når der så er mange nok, så kan jeg slagte nogle af dem. Så er lige herover i hjørnet, der er sådan en lille elevatorblok, så vi kan elevatere op og ned herned til det her sted, hvor vi så forhåbentlig kan, jeg skal lave en mere af de der bøger der, sådan der. Jeg elsker, at du kan crafte dine egne bøger på den her måde, det er simpelthen så fedt. Det koster meget mere i XP, men det synes jeg ikke, der nok er. Aqua Affinity, okay, fordi jeg tænkte, det kunne være... Nu har vi jo den her fede hjelm her, men vi kan ikke holde vejret ret lang tid under vandet. Så jeg ved ikke, om vi kan putte respiration på. Står det nogen steder? Det står allerøverst under hjelmen, helt op, hvor der står Dark Helm. Oppe i toppen, der står respiration 3. Okay, hvad så hvis jeg putter... Lader vi ikke lige en... Den der mine under vandet. Aqua Affinity. Nice. Oh, og så gik vi den der i stykker. Men nu har vi de der ting, så vi kan i hvert fald se bedre under vandet. Så skal jeg bare lige have tømt det her, så kan vi gå over og kigge. Okay, lad os prøve at se, om det gør en forskel. Nu har jeg tømt mit inventory. Hvor er det henne? Der herude. Så vi har mine noget af det væk. Har jeg tændt for det der? Sådan, det var Night Vision. Og det gør en forskel, hva'? Og det er Hover Mode. Har jeg den på samme knap? Der kan godt være, måske... Nå, det er den der. Okay, godt. Jeg har den på to forskellige knapper på min mus. Synes ikke... Sådan, okay. Jeg skulle lige sige, jeg synes ikke, det gjorde den forskel hernede. Men nu gjorde det da. Der har vi Swamp Room. Jeg har jo lige min hakke lidt mere. Bare så det er nemmere at finde rundt herinde. The lag. Inden jeg bliver taget af det der mining fatigue. Sådan. Der er mest af templet, der er væk efterhånden. Au, lad nu være. Vi skal finde en af bosserne. Hvor, der var en boss. Nu blev vi i hvert fald... Okay, nu kan vi ikke mine mere. Så skal vi bare finde ham. Jeg ved nemlig ikke, hvis jeg kunne tale om. Han smider noget anderledes herinde. Kan vi vide, om jeg kan skyde ham med den her bue? Om det gør nogen... Nu har den jo tre... hvad hedder de der? 4 ildpile. Men jeg ved ikke, om det gør en forskel. Au. Er druknet jeg, eller hvad? Ja, okay. Jeg tror, jeg har drukket. Okay. Hvor blev han af? Jeg kan ingenting se her. Hvor gik du hen, din? Kan I se ham? Jeg vil dø. Det har jeg ikke lagt mærke til. Han forsvandt. Hallo? Titi. Træls. Quick. Jeg vil se, om jeg overhovedet kan gøre skade med de her pile. Pile, de svømmer ikke ret langt under vandet. Kan jeg ikke bare poke dig? Okay, nu fik jeg nogle af de der ting. Jeg vil bare slå en af bosserne ihjel. Der er flere svampe. Det er en god ting. Jeg kan flyve, det er rigtigt. Det har jeg helt glemt. Hmm.
Jeg tror ikke, han smider noget nyt, men det vil være rart at finde ud af, synes jeg. Men han forsvandt ligesom for mig. Og der er godt nok mange af de her gutter hernede. Jeg kunne selvfølgelig tage noget bedre armor på. Jeg ved faktisk ikke, hvor god den der dark plate den er i forhold til en diamant. Jeg synes da, jeg tager rimelig godt imod det tæsk hernede. Okay, hvad fik vi? Hold da op. Ja, okay, selvfølgelig. Så vi fik ikke noget specielt. Fik vi nogle svampe fra ham? Nej, det gjorde vi ikke. Men der er det der... Hvorfor fik vi egentlig ikke svampe? Det burde det... Der har vi også en. Okay, godt. Nå, okay. Home. Godt. Nu ved vi i hvert fald, at vi kan komme derind og hente ting, hvis det bliver nødvendigt. Yes. Og vi har fået lavet et par små ting her i dag. Det er jeg rigtig glad for. At vi har fået sat nogle af de her ting op. Fået lavet noget kig under vandet og kigget lidt i nether og sådan. Så jeg vil stoppe for nu. Tak fordi du så med. Jeg håber du kunne lide afsnittet. Hvis du kunne, så ved du hvad du kunne gøre. Og så ses vi næste gang. Pas på dig selv. Hej hej.